Alex, velkommen tilbage til Rynkebro serveren. Jeg har spillet rigtig, rigtig meget herinde og livestreamet en hel masse. Så jeg tænkte, det vil være på tide at lave et afsnit igen. Jeg skal prøve at vise nogle af de ting, der er sket. Hvad vi har lavet, hvad jeg har brugt en masse tid på. Så lad os lige tage mit armor på. Det er nok sidste gang, jeg har det her armor på. Vi skal lige have lavet det om. Det er ikke så godt. Jeg har brugt det meget, så jeg er rigtig glad for det. Men jeg har fået lavet mig noget nyt armor. Det ligger herinde. Se, vi har Blast Protection, Respiration Unbreaking og Aqua Affinity. Det er en rigtig god hjelm. Protection Unbreaking, den er også rigtig god. Protection Unbreaking, også rigtig god. Og dem her, prøv lige at se. Unbreaking, Protection 4, Depth Strider 3, Feather Falling og Mending. Den her kunne måske blive Protection 4, men det, jeg tror ikke, det er nødvendigt, fordi jeg tror, jeg har nok. Så, men jeg har også fået fat i sådan nogle Mending-bøger her. Så jeg tænker, vi skal putte dem på, så vi stadigvæk kan finde den derinde. Så den der mangler en mending. Så får vi mending på den der. Og så skal vi have det på min brystplade og på mine bukser. Og så er der simpelthen mending på alting. Og er det fedt. Så kan vi tage det her af. Putte det her ind. Det er vores backup armor. Jeg har gået med i lang tid, og så kan vi endelig begynde at gå med diamant armor. Sådan. Prøv lige at se der. Jesus. Okay. Hov, forkert. For mange knapper. Men der er nok nogle seere her, der har lagt mærke til, at der er sket nogle ting herinde siden sidst. Jeg fik lavet rummet færdig, og så begyndte jeg at grave ud. Og det her, det er simpelthen, hvad jeg har gjort med gulvet. Jeg har gravet et stort hul nedenunder mit gulv. Så har jeg fyldt det ud med netherrack. Vi kan lige prøve at kravle derned, så I kan se det lidt nærmere. Sådan. Så har jeg simpelthen lavet netherrack ned i to lag. Og så har jeg... Hvis vi gør sådan her, så jeg kan vise jer det. Så har jeg hentet lava source blocks til alle de... Alt det lava, jeg ser herinde, det er lava source blocks. Fordi hvis det ikke er lava source blocks, så får jeg det her løbende lava, og det kan jeg ikke lide. Så jeg har simpelthen hentet 200-300 lava source blocks fra en cave her i nærheden, og det har været mange ture frem og tilbage. Skal passe på, at jeg ikke falder i her, fordi jeg kan ikke rigtig komme op igen, hvis jeg falder i. Men jeg har simpelthen bare lavet en firkantet rum med det her netherrack på væggene og på gulvet, gravet ud og puttet lava ned i for at få det til at ligne, ja, et lavagulv, kan man godt sige. Og det her, der er her på væggene, det er simpelthen bare sort uld. Sådan. Og jeg bliver nødt til at sætte det sådan lidt højt op her, fordi hvis det kommer for tæt på lavaen, så går der ild i det. Så det er derfor, jeg har lavet det her mønster her. Jeg synes egentlig, det ser meget godt ud. Og jeg vil godt prøve at lave et lidt anderledes gulv, end jeg plejer at lave. Så derfor har vi lavet det på den her måde. Det giver sådan en god 3D-effekt, synes jeg. Jeg synes egentlig, det er blevet rigtig godt. Det ser fedt ud, når man løber rundt herinde. Og så er der bare noget grå glas her, så man kan... Det kan man næsten ikke se, når man er herinde, så det er rigtig fedt. Og grund til, at der er det her glowstone her, det er simpelthen for, at jeg kunne fjerne de fleste af de faktorer, jeg havde til at være på gulvet her rundt omkring. Så det er sådan et gulv, der kom til at se ud. Jeg er rigtig godt tilfreds med det, og der er også nogle fra jer andre her på livestreamen, der har sagt positive ting om det, så det er jeg glad for. De stolper, der er dernede, det er nether brick, altså fra sådan et nether fortress, jeg har hentet. Bare sådan, så det ligner, at stolperne de fortsætter hele vejen ned. Det her creeper ansigt, jeg lavede sidste gang, det havde jeg lavet forkert. Jeg havde glemt at putte to grøn uld i dernede, så nu er det sådan okay. Vi lader det være for nu. Nu må vi se. Herinde har vi stadigvæk min mobfarm. Og der er nogen, der sagde, at hvis jeg skal reparere et eller andet, så behøver jeg ikke tage det over i den anden hånd. Men hvis jeg kigger på den her, den har 12,38 durability, kan I se nede i højre hjørne. Hvis jeg slår nogle monster ihjel og får noget XP, så samler den her ikke XP'en op. Den har stadigvæk 12,38. Hvis jeg derimod putter den over i den anden hånd og slår nogle monster ihjel, og så vi kigger på den, så vil I kunne se, hvordan den begynder at tælle op. Så hvis du skal reparere et item, du har i din hånd, så skal det være enten i den hånd, du bruger, det vil sige med svær, så det bliver også repareret hele tiden, eller i din offhand. Og hvis du så også har mending på din armor, så er det bedst at tage armoren af, eller så vil armoren også tage din XP. Så det vil jeg bare lige vise jer, at det er sådan, det fungerer. Så lad os lige putte den der væk, og lad os komme ud og se på nogle af de andre ting, der er sket. Yay, vi bader. Yay, En anden ting, måske, I måske vil have lagt mærke til, det er heroppe i hjørnet, der har jeg de her to ikoner nu. Og det er simpelthen fordi, jeg har fået et speed beacon og et haste beacon sat op.
Det er rigtigt. Jeg har fået så mange Wither Skulls, at jeg har kunnet slås mod 2 Withers. 3 faktisk, men det kommer vi til. Og jeg har sat dem op helt nede ved Bedrock. Og jeg har sat dem op lige her ved siden af min base. Hvis vi prøver at kravle ned her. Herover er jerngolem-farmen. Lad os se, om der er noget. Der var lige 50 jern til mig. Ching. Jeg har også puttet flere lag på min mob-farm her. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lag på den nu. Og efterhånden, som vi får lyst caves op her i nærheden, så vil den bare blive bedre og bedre. Men hernede, så kan man så ikke se noget som helst på grund af de her beacon-stråler. Men her er simpelthen, der er en lavine, eller en ravine her, og mit arbejdsrum, eller det der, det er lige om bagved deroppe. Så er jeg bare gået helt herned. Nu har jeg jo featherfalling, så burde jeg bare kunne. Yes, yes, sådan. Så har jeg simpelthen bare sat 2 beacons op hernede. Hvis du stiller beacons lige ved siden af hinanden, så kan de dele jernblokke. Så derfor står de lige ved siden af hinanden. Så den ene af dem, den kører med speed 2, og den anden kører med haste 2. Og så skal jeg så have sat et mere op. Jeg vil godt have noget health regen, det kunne være fedt. Og her også, og måske noget et eller andet protection eller sådan noget. Men nu må vi se, det er bare rart at have nogle beacons. Jeg regner også med, at vi skal slås min wither lidt senere i dag. Det tager ikke så lang tid, det er ikke svært. Så, men jeg vil lige vise jer, at jeg har fået de her beacons, og de står hernede i bunden, lige ved siden af min base. Så når jeg løber rundt i min base, så har jeg simpelthen det her speed og haste. Og speed gør, at man løber hurtigt, og haste gør, at man miner hurtigt. Så I kan se, at jeg kan instant mine de her blokke her, fordi jeg har efficiency 5 og et haste 2 beacon. Hej for. Så blev det en dejlig ny dag, uden regn og med masser af solskin, var det smukt. Og I kan se lige her, der mistede jeg faktisk min beacon-effekt, hvis jeg går herover, eller jeg skal ned ad trappen lidt. Hvor er det for dem? Her får jeg dem. Så det rækker herop til i min base, og så hele basen dernede. Så det er rigtig fedt. Her i spawn-området er der ikke rigtig sket noget. Lad os se, jeg har været ude på en lang løbegåtur i en af mine streams, hvor jeg løb ud til en jungle. Og tog nogle jungle saplings, og så nogle af de her coconut beans her, cocoa beans. Så der har jeg bare lavet en lille midlertidig farm her. Det var AP, der skulle bruge dem i forbindelse med noget pixel art, han er i gang med at lave, tror jeg. Det vil jeg ikke lige afsløre, det derover et eller andet sted under hans base. Men jeg har været i gang med nogle andre ting. Hvis vi lige prøver at gå i Nether, så er der 2 projekter, jeg har arbejdet rigtig meget på. Og brugt virkelig meget tid på. Hvad laver du herinde, høne? Nå, du døde. Undskyld. Sådan. Okay, lad os lade som om det ikke skete. Det var der ikke nogen, der så. Så Wither Skeleton Farm har jeg arbejdet rigtig meget på. Jeg har gravet en lille tunnel ud her, der løber den her vej. Og så er der bare skilte, så man kan finde rundt. Og der er ikke ret langt derhen. Det er lige herhenne. Og i stedet for at vi løb ned igennem Nether, som vi gjorde før, så har jeg simpelthen bare lavet en stige ned. Der går lige ned i området. Så jeg tager lige buen over i den anden hånd, sådan så jeg kan skyde med buen, og så få looting-effekten fra mit sværd, jeg så har i min main hand. Og det betyder, at ham her, han skulle gerne have droppet de der, hvad hedder de, hans tårer. Det gjorde han måske ikke. Ingen tårer til mig. Buhu, det er jeg ked af. Nå, men hvorom alting er, så det der er sket her, det er, at den her platform, vi havde hernede, hvor der spawnede Wither Skeletons på, den har jeg udvidet og udvidet og udvidet. Og så har jeg lavet forskellige lag her, som vi kan prøve at se. Så hvis vi starter her fra toppen, der spawner så ikke noget af det, vi skal have. Den her etage, den duer ikke rigtigt. Jeg ved godt, det er mørkt hernede. Faktisk så har jeg noget, der kan fikse det. Lad os lige løbe ned og hente en potion. Jeg har en lige her. Så drikker vi den. Night vision, som du laver med en gylden gullerod. Sådan, så kan vi nemlig se noget mere. Så vi startede med at have på det her niveau, der havde vi... Ej, jeg så dig godt der. Vil du lege? Hallo? Jeg står herop. Der havde vi 2 af de der platforme på 19x19. Han smed sig ingenting herinde. Og så har vi så fundet ud af, at hvis du bruger det her Nether Brick, så kan du få mange flere etager. Hvor du kan få de her gutter til at spawne. Nu er der godt nok ikke rigtig nogen herinde lige nu. Hallo? Det var da helt vildt. Men I kan se, at jeg har fået lavet en masse lag her. Lad os lige komme af med de der blazes.
Og det er simpelthen bare hernede. Jeg har bygget og bygget og bygget og brugt super lang tid på det her, som I nok kan se. Au. Og det er så også her, jeg har fået mine, de der skulls, som jeg har fået en del af efterhånden. Fordi jeg har brugt rigtig lang tid hernede, både på at grave det ud og bygge det, og fylde alle væggene op. Grunden til, at jeg har valgt de her blokke her, det er fordi, det er en lys farve, så derfor kan du så se omridset af for eksempel et Wither Skeleton eller en anden mob. Hvor er der en blaze henne? Hallo? Er han udenfor? Jeg håber ikke, de kan spawne udenfor længere. Ja, det kan de selvfølgelig. Hov, hvad kom jeg nu til? Jeg troede, jeg kom til at skyde en af de der zombie dudes. Der er en et eller andet sted. Hvor er han henne? Hvor er du henne? Blaze Reno. Jeg kan høre ham. Er du hernede? Ja, okay, så de kan stadigvæk spawne udenfor nogle steder. Men det er jeg også begyndt at arbejde på. Jeg er simpelthen begyndt at fjerne hele nether rundt om det her område. Fordi allerede nu er det rimelig effektivt. Vi får en del Wither Skeletons derinde, der spawner. Men hvis vi prøver at kigge her. Så her er jeg begyndt at fjerne. I kan se, jeg har minet rundt hele vejen rundt om her. Simpelthen for at få lavet, det her er slet ikke nok, vi skal mine meget mere væk hele vejen rundt. Men simpelthen for at forhindre mobs i at spawne andre steder end herinde. Og så skal jeg have half-slappet gulvet her, jeg tror også jeg skal fjerne de her blokke her, det ved jeg ikke helt endnu. Men det er projektet, det er et stort projekt, men jeg elsker store projekter. Og det kommer jeg også til at se på det andet projekt, jeg har været i gang med. Så vi tager lidt sidste kig, om der er kommet nogen, det tror jeg ikke. Men det er så sådan her, man bruger farmen, du løber bare. Fra etage til etage, jeg tjekker, der er kommet nogle blazes, det er bare i orden. Hvis der spawner blazes, Wither Skeletons eller Magma Cubes, så er det det rigtige sted, du har bygget, hvis man kan sige det sådan. Fordi de kan kun spawne i et Nether Tempel, eller hvad det hedder. Er der kommet flere? Nej, jeg har ikke været langt nok væk, tror jeg ikke. Men de spawner simpelthen på alle de her 5 eller 6 lag, vi har, så det er rigtig fedt. Jeg vil lige løbe ud igen op til spawn af, eller op til center af Nether her, og så skal vi lige fortsætte og kigge på det næste. Så er vi her ved Nether Hoppen centrum igen. Den her portal, den går tilbage til spawn i til spawn i oververden. Og herude har jeg simpelthen fundet en heksehytte, som jeg er gået i gang med at arbejde på, og i dem er jeg, der har set med over på Matrix, der jeg spillede rigtig meget derovre. Jeg er stadigvæk del af Matrix-serveren, det er der mange, der spørger om, og det er jeg. De har set, at der er et stort projekt, jeg godt kan lide at lave, nemlig det her med at lave en heksefarm. Så hvis vi prøver at løbe herud til heksefarmen, så har jeg været rigtig meget i gang allerede på stream, og i går der sad Søren og jeg i rigtig lang tid også og arbejdede herude. Men vi har en heksehytte her, som der er ude i den her sump. Og her har vi allerede været i gang med at grave ud. Jeg har været i gang med at måle ud det område, der skal ryddes. Og så kan jeg godt lige lave sådan en høj stige her oven på huset for at markere centrum, men også for ligesom at kigge omkring og se fremskridtet, hvor langt man er kommet, og hvad der mangler, og hvordan området ser ud sådan rundt om. Den her stige, den er 64 høj, det er sådan set ligegyldigt, hvor høj den er. Det er bare, jeg havde en stak jord, da jeg lavede den her stige, så vi endte heroppe. Så her markerer jeg ud, I kan se, der er sådan en streg der, der stopper derude, og det samme der stopper der. Og den her, den går derud til, og den der, den går derud til. Og det har jeg markeret, det er 100... Fra den her blok, og så går de her streger 150 blokke væk i alle retninger. Det vil sige, at vi får et 300 gange 300 område her. Og det skal alt sammen ryddes for at tvinge monster til at spawne kun inde i heksehytten. Og som I kan se hernede, så har vi allerede været i gang. I går der ryddet vi 32 gange 32 område her. Og noget jeg vil lave anderledes på den her, det var den farm, jeg byggede på Matrix-serveren, der ryddede jeg hele området og begyndte at lyse huler op, før jeg gik i gang med at bygge selve heksefarmen. Og det har jeg ikke tænkt mig at gøre den her gang. Nu har jeg fået ryddet et lille område, og så tænker jeg, at jeg snart skal i gang med at bygge den der heksefarm. Og der vil jeg bare følge en tutorial. Og I kan se her, hvis jeg prøver at tage kortet i hånden, så kan I simpelthen se det område. I kan se stregerne her, der går der, og der går selvfølgelig også en op der og ned og ud. Men det her, det er lille 32x32, vi skal så have ryddet næsten hele det her kort.
Og som sagt, grunden til, at vi gør det, det er, at monster, de vil kunne spawne heroppe. Der vil kunne spawne skeletter og zombier og alt muligt andet. Og så er der måske nogen her, der siger, så kan du da bare lyse det op. Det er også rigtigt nok. Men fordi vi er i en sump, hvis vi trykker på F3, så kan vi se her, at vi er i Swampland. Så kan slimes spawne herude, selvom det er lyst. Så når det er nat, så kan de spawne herude, også selvom der er lyst rigtigt nok op, eller godt nok op med fakler. Så derfor er det bedre bare at fjerne alting, så det er bare vand. Der er ikke noget, der kan spawne i vand. Sådan. Så det er et projekt, vi kommer til at arbejde på længere hen. Jeg skal ikke arbejde på det lige nu. Jeg vil bare vise jer, hvor det er. Det er ikke ret langt væk. I kan se, det er kun 260 og 800 blokke cirka væk fra spawnen. Så det er ikke så langt væk, og I kunne også se, at vi skulle ikke løbe ret langt i Nether. Så det vil jeg bare lige vise jer, at det er et projekt, jeg er gået i gang med. Det skal vi arbejde på. Og så skal vi lige finde på noget andet, så vi ses lige om lidt. Og så mistede vi night vision. Okay, jeg vil bare lige vise jer, at jeg har faktisk stillet et beacon ud, op herude, som jeg også har sat haste 2 på. Og det er simpelthen for, at vi kan instant mine alle de blokke, der er herude. Så jorden er nemt nok at instant mine. Hvis du har en god skovl, efficiency 4 eller 5, så kan du instant mine jord. Jeg tror måske endda, at det efficiency 3 er nok til instant mine jord. Men stenblokkene og alt det andet, der skal vi have haste 2 for at kunne instant mine det. Så jeg vil bare lige vise jer, at jeg havde stillet et beacon op herude. I havde nok set det, men jeg vil lige nævne det alligevel. Waka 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 waka. Vi skal slås med en wither. Og inden vi gør det, så vil jeg lige lave nogle potions. Og der var måske nogen, der undrede sig over, hvor havde jeg night vision potions fra. Og det jeg har bare stillet nogle potion stands her oven på min ovne. Og nu er vi i gang med at lave nogle strength og nogle regen potions her. Så kan vi lige forlænge dem. Så lige høre dem glukke. Sådan. Det her, det er strength potions. Jeg forlænger dem bare med redstone. Jeg kan også gøre dem stærkere med glowstone. Og de her, det regen, dem forlænger jeg også bare med redstone. Så dem vil jeg lige lave. Så finder vi et sted, hvor vi kan slås med en wither. Så jeg har nemlig 3 skulls her. Og så skal vi lige herover og hente 1, 2, 3, 4 af det her. I kan se, at jeg efterhånden vil have en del gode ting her. Hvad har vi herover? Det er bare cobblestone og stone. Jeg har brugt rigtig meget jern på de der beacons der, så jeg har ikke så meget tilbage. Der er stadigvæk noget herinde. Jeg får en masse for den der jernfarm, fordi jeg bruger meget tid på AFK herinde, og så kan jeg løbe op og tjekke den hele tiden. Så, men nu har vi wither tingeling her. Så skal vi lige have, vi tager en potion of strength og en potion of regen, og så tager jeg en potion of instant health 2, bare lige for en sikkerheds skyld. Så løber vi lige. Det er simpelthen så dejligt at have speed her. Prøv lige at se, hvor hurtigt man kommer rundt. Jeg ved godt, det ligner, at jeg kører med en eller anden fjollet FOV høj field of view indstilling, men jeg kører helt normalt. Det er bare, når du har hvorfor gik jeg herind? Hvad kan jeg sgu ind? Det er fordi, når vi har haste, og så du sprinter, så får du den der, det der view. Så hvis vi kigger her i option, så kan I se, min FOV, den står der på normal. Man kan sætte den op til Quick Pro, eller helt ned til, det kan jeg ikke lide. Jeg spiller altid på normal, og et godt tip, hvis du vil lave video til YouTube, så spil med din FOV på normal, fordi der er mange, der ikke kan lide at se på det andet, og du afskærer dig selv for et stort publikum ved at, ved at have det skruet højt op. Lad os lige prøve at gå herned. Vi burde nok egentlig gå den anden vej, så vi kommer over i nærheden af min base. Jamen, det er også ligegyldigt. Vi prøver bare lige at grave ind et eller andet sted. Her, der er der mørkt her. Jeg skal bare lige lave en tunnel, som jeg kan spawne den her Witherboss inde i. Se, det tager ikke lang tid. Der. Og så spawner vi ham, og så drikker vi vores potions, og så smadrer vi hans ansigt. Okay, det her, det er sikkert nok. De er ikke så svære at slås med, hvis du gør det på den her måde her. Jeg så Søren, han har bygget sådan en wither-dræber-maskine op i toppen af Nether. Hvis du gør det et bestemt sted, så kan du få dem til at spawne på en måde, så og det ikke er noget problem at slås med dem. Men jeg kan bedre lige at slås med dem på den her måde. Så vi drikker vores strength først. Sådan, fordi den var 8 minutter.
Så sætter vi Witherskull på, sådan. Så drikker vi vores regen. Den var 1,5 minut. Og så tager jeg den her frem, min Potion of Healing. Og så tager jeg min, min bue her og venter på, at han springer i luften. Og så sådan set bare skyde ham. Og nu ved jeg godt, det blev lidt mørkt, det beklager jeg. Det kan være, jeg kan sætte en fakkel. Hvor blev han af? Kan du komme herhen, Marker? Nej, nu skal du ikke stikke af, når jeg skal vise folk, hvor nemt det er. Hvor skal han hen? Så er der nogen, der siger, du skal tage mælk med. Det er også en god idé, hvis du vil fjerne effekten, men jeg skal huske på, hvis du drikker en spand mælk, så fjerner det også effekten, som jeg får fra, fra de positive. Det vil sige, at jeg vil fjerne min strength, jeg vil fjerne min regen. Så det er ikke godt at drikke mælk, ikke før kampen er færdig i hvert fald. Men nu smadrer vi ham bare lige at holde øje med mit liv. Sådan, er han død? Han er død. Okay, så skal vi spise. Og så burde vi bare kunne mase igennem det der... ja, se. Altså uden at skulle bruge vores potion. Så jeg samler lige alt det her op. Han har minet for mig. Det er jo super sødt af ham. Der er noget guld her, det kan vi også lige tage. Og vi fik vores netherstar. Var det dejligt. Godt. Okay, og jeg har ikke flere fakler. Pyt med det. Jeg løber tilbage. Hallo? Kan jeg få noget betjening her? Hallo? Nu blev jeg selvfølgelig distraheret af en hule her på vej ud. Efter vi har slået den her Witherboss ihjel, så er jeg på vej ud. Jeg farer vildt, som jeg altid gør, selvom jeg er lige nede under min base. Og så sørger hårdt at være et mørkt område der. Det dur ikke, når vi har en, en monster-spawner, den der op, jeg har bygget. Så dur det ikke, at der er mørke områder i hulene omkring den. Hvis I bygger sådan en, en mob-spawner, så er det vigtigt, at I får lyst alle caves op i nærheden. Ellers så kommer den simpelthen ikke til at fungere. Så jeg løb rundt her og forsøgte at finde ud. Det her, jeg har hentet alt det her lava for øvrigt til mit gulv. Det her, det var en lavasø, den gik helt op til det her niveau. Jeg fik et chok. Jeg troede, jeg faldt i der. Jeg tror, vi kan komme ud den her vej så. Yes, og så herover. Okay. Det er ikke tit, jeg har noget i den anden hånd. Jeg er begyndt at bruge buen i den anden hånd, når jeg slås. Og så bruger jeg fakler i den anden hånd, når jeg caver. Og det synes jeg, det eneste, jeg bruger til at have i den anden hånd. Altså det her med, at du kan trykke F for at skifte et eller andet over din offhand. Så lad os lige se, hvad var det der var. Var der ikke kommet noget i min det her passive farm? Og det der, det var min passive squid farm. Og det her, det er den passive slime farm. Jeg elsker passive farme. Også ligesom jernfarmen. Prøv lige at se, var det dejligt. Jeg løb lige hjem alle de her gode sager. Vi er på vej over til Sørens anden base. Han er mere eller mindre flyttet ud af spawn, efter han fandt den her skeletspawner herover, som han lavede om til en XP-farm. Så har han nemlig lavet en base herover, begyndt at arbejde med villages. Så han har fået en masse ting lavet. Nedgang til hans skeletspawner, den er lige der. Så har han simpelthen også fundet ud af, hvordan man laver et træbeacon. Prøv at se her. Et beacon ud af træ. Og selvom det ser ud som om det ikke er tændt, så får vi alligevel speed fra det. Det er genialt. Jeg ved ikke, hvordan han har gjort det, men det har han fået gjort. Så det er fedt. Her nedenunder, der har han hans skeletspawner, den er lige her, som åbenbart også spawner squids. Sådan, så skal jeg hjælpe dig, ven. Men her har han indgang til hans base. I kan prøve at se her. Vi kigger herinde. Hvad står der her? Led et andet sted. Vælg din. Okay. Det er så ikke der, vi skal ind. Lad os prøve den knap herover i stedet for. Se, så finder vi simpelthen lige herind til Sørens base, hvor han har arbejdet rigtig meget med villagers. Han har bygget sådan en villager spawner tingeling, og han har fået nogle virkelig gode. Du kan se, mange af dem er i hvidt tøj, og det er simpelthen fordi, det er de her librarians, hvor du kan få gode bøger fra. Og han havde en her i lang tid, vi har handlet rigtig meget ved. Han sælger mending for 32 emeralds. Det var en rigtig god deal, men så forleden, så fik han ham her. Prøv lige at se. En mendingbog for 10 emeralds. Han er verdens bedste villager. Mwah. Så jeg vil bare lige vise jer, hvor vi får alle vores mendingbøger fra. Det er simpelthen Sørens indsats. Han har gjort et kæmpe arbejde med alle de her villages. Så det vil jeg lige vise jer. Og så skal vi se, om vi kan komme ud fra hans super hemmelige base herinde. Og så tryk på den super hemmelige knap. Og så smadrer alle hans super hemmelige skeletter. Nå, det var vist også det for i dag. Vi har fået nået en masse ting. Kigget på mange ændringer og... Der er nogle store projekter, jeg er gået i gang med. Jeg elsker store projekter. Jeg vil vise jer, jeg er ved at
svømme lidt over i alle de her enchanted bøger her. Fordi jeg har AFK-fisket rigtig meget her. Så jeg får rigtig mange bøger. Jeg har fået også en masse, hvad hedder de der, hvad hedder sådan nogle mending-bøger har jeg faktisk også fået nogle af. I kan prøve at se her, der ligger sikkert en her et eller andet sted. Infinity, var der en mending der? Nej, jeg ved det ikke. Jeg har efterhånden set, der er en mending en der også. Ja, der er rigtig mange gode ting. Jeg er også ved at have fyldt rimelig godt op med sadler her. Og som I så nogle af de andre ting, men også fisker meget heroppe, så har jeg også en masse name tags. Så jeg tænker på et tidspunkt, så skal jeg lave et eller andet form på bibliotek til alle de bøger der. Det kan være, der er nogle af jer, der har nogle idéer. Men jeg tror, jeg vil stoppe her for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, I kunne lide afsnittet. Og så vil jeg bede om noget, som jeg aldrig nogensinde beder om, men jeg vil prøve at se, om det gør en forskel. Så hvis I kunne lide afsnittet, så tryk lige på like-knappen dernede. Det beder jeg aldrig nogensinde om, men nu prøver vi i dag for at se, om det gør en forskel. Så vi ses. Pas på jer selv. Hej, hej.